Ja, vi har valgt at kalde figuren, eller give figuren overskriften regulering af blodsukker. Og man kan se her, at der kommer glukose ind i betacellen, og det bliver så transporteret ved hjælp af et transportprotein, der kaldes GLUT2, som så fører det ind i betacellen, og så kommer glukosen så videre ind i mitokondriet, hvor der så dannes, eller hvor der laves respiration, hvor der så ud fra det dannes ATP, og så er der så to restprodukter, som er CO2 og H2 ud fra den. Og fordi at der kommer ATP, så lukker K+ pumpen, og åbner CA2+ pumpen, så der kan komme CA2+ ind, som er med til at stimulere de insulinholdige vesikler, som så kan sætte sig ud på overfladen af betacellen og så sende insulin ud i blodet, hvor insulin så vil gå videre til leveren, som vil regulere hvor meget glukose der skal videre ud til kroppen. Og så fordi der dannes en negativ feedback, så hvis der bare bliver ved med at blive sendt insulin ud, så der bliver ved med at ikke blive dannet glukose, så skal der igen åbnes for K+ kanalen her, så der kan komme noget K+ ind, så glukose også kan åbnes. Så derved kører det rundt sådan hele tiden. Så det kaldes negativ feedback på den måde.